Løjsa, og velkommen til den her video. Øh, ja, som I nok ved, så har jeg jo nok, eller, ja, jeg sluttede den sidste, let's play rimelig fucked up, ved at fuck den rimelig gruttet op ved at levele den op i meget høj level. Så jeg starter en ny nu, med facecam og overlay og det hele på. Fordi at jeg kan. Fordi jeg har brugt hele dagen på at lave det, så hvorfor ikke bruge det? Men vi skal have noget herlum. Jeg har lige lavet en ny her. En paladin. Jeg skal lige huske det, hvad det var. Ja, har jeg lavet. Så vi skal have noget gear, hvis jeg kan finde det. Okay, jeg overvejer lidt at tanke, så skjoldet skal vi have købt. Det køber jeg i næste episode, så må jeg lidt nøjes med den der indtil videre. Så vi skal have take shoulders, den på, og hvad har jeg mere til tank? Så har jeg chestplaten. Så har jeg hjelm. Så skal vi lige have displayet om lidt. Den der. Boom. Og så det her. Meget af det jeg har, det er kun til level 60, for eksempel den der og det her og sådan noget. Men så må jeg jo købe et boost til det. Hvad mangler jeg? Hvad har jeg? Hvad siger det på den måde? Jeg mangler den der. Og så er det pretty much det, I guess. Jeg skal lige kamera lidt op. Nej, ned. Sådan. Det må så være det. Skal vi lige have displayed. Interface display. Hjelm og kappe vil vi ikke. Det er et rimelig frækt hår jeg har fået, så mega smukt jo. Så hvorfor skulle vi ikke kunne se det? Når jeg sidder og kigger til siden, så er det fordi jeg kigger over på min anden skærm. Jeg skal have en timer på. Skal jeg? Så, ja det skal jeg. Så sætter vi den til 10 minutter. Det gør vi. 10 minutes. Ingen gosse. Jeg sidder rimelig meget hopper. Wink wink. Agtigt. Der er nogle gange, hvor min stemme lige fucker lidt op. Der er lige noget, der siger mig, at mit kort her. Bum. Så er den fin. Den her, den skal også lige. Sådan der. Kom her. Slask. Og så har vi også det der mount der. Som går helt for lidt af, kan jeg se. Så. Det var så smukt. Veil Moth. Kan vi ikke få så den her. Vi hakker dem ned i en efter en.
Og så skal vi over hele vejen tilbage. Der sidder bare helt med rummet. Ja. Jeg kalder Amaradin. Hvis vi skal sige det på Drainer-agtigt. Amaradin. Så det er jo frækt. Ikke? Men jeg skal nok huske, at i næste episode skal jeg lige ind og købe det skjold. Herlumskjold der. Fordi at det er sådan noget har tanks. Er der flere quests herinde, eller hvad? Jeg er ikke 100% sikker. Det er der ikke. Sådan der. Og så skal jeg lige køre ordentligt, fordi det gør jeg ikke. En Draenei Survivor skal jeg redde. Der ligger nogen der. Eller der ligger en der. Og så var der så der klammonster. Det kan godt være, det ikke er alle de her videoer, hvor der er facecam på, fordi at det er min stoppers webcam. Indtil jeg så får mit eget. Jeg håber, jeg får mit eget til min fødselsdag. Der måske er en lille smule bedre end det her. Forhåbentlig. Det er også ved at være lidt gammelt. Så. Hvis der er nogle videoer, hvor der ikke er facecam på, så må jeg leve med det. Så pling. Så skal vi dræbe en mere af de der klamme ting der. Sådan en der. Hold kæft, din liv ligger. Det er helt sindssygt. Flæk. Ding, level 3. Seal of Command. Den er herovre. Bup. Og så skal vi ellers bare herop. Flæk den der. Præcis den der. Hvis vi ikke får lov til at flække den, så græder jeg. Pur. Yes. Fik den. Det er fandme, hvad jeg kalder meget herlum, det der. Ej. Det er forkert, det der. Nej. Hold da kæft, der er mange på den server her. Jeg lige starter på den her server. Den hedder Wildhammer. Så ved I det. Helt ny server. Eller den er ikke helt ny, men for mig er den helt ny. Ikke? Godt fat der. Det kommer også til at gå lidt hurtigere med den her motorcykel der. Motorcykel. Det var helt klamt der. Der blev spyttet min mundvig. Puh. Skal det være med at gå? Ej. Okay. Nå. Jeg tror fandme lige, at den stoppede efter at dreje. Turned around.
gøre den derinde. Skal jeg? Ja, det kan jeg. Og det skal jeg. Fordi jeg kan. Hvad laver jeg? Pissefuld. Der er en masse af, hvad jeg skal bruge her. Men altså... Der. Ikke den. Stop dig selv. Fulde lort. Og den der. Ej, den er. Den der. Bum, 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 bum. Og så er den næsten done. Så mangler jeg en mere. De der meget grimme boomkens der. Og så det op. Så er vi færdige her. Så er det jo bare at komme hjem. Ikke? Ikke? Gosse. Kør gennem grotten. Bare fordi vi kan. Ej, man må køre indenfor. Hvad skal der ske, mand? Det plejer man da godt at må. Jeg må da godt køre indenfor med min motorcykel. Hvis jeg havde en motorcykel. Og så tror jeg alligevel ikke, jeg måtte. Jeg må ikke. Jeg gør det bare. Because YOLO. Total crime writer. Kør lige over klatter mig. Nej. Ej, en lortechauffør. Ham der. Det er dårligt. I'm in my moon's car. Broom, broom. Flæk. Fed nok traktor. Det ser godt det der. Lige der. Så. Så hvad er det for den her episode? Så må I have et godt liv, og så ses vi næste gang. Hygge jer.